B's fingeraftryk op i skruemåden. Og C og A forlod faren kl. 22.05 i Buskæs. En mand, der stod af bus nummer 38 uden for den sorte hest, så han A med blod i hele ansigtet. Da manden stod af bussen, så han her A sidde på muren med filpladsen og til næste station. Og han død. Og C så her A i barn og begyndte at true ham. Her A blev fundet 23.15. Her A hans affære med her C's kone. En stamgæst, der var på vej ind i den sorte hest, havde set her B åbne bagageovnen på sin bil. Den sorte hest fandt parkeringstasken lige efter kl. 22.10. Da han blev fundet død, havde her A en stor kvæstelse i og blødte fra siden af hovedet, samt fra dybe snitsår af halsen. Her A's lig blev fundet i gyden bag den sorte hest. Blodpletter fra her A blev fundet på pladsen og i gyden. Bartenderen sagde, at her A og her B var stamgæster i den sorte hest. Her C havde fortalt her A, at han ville myrde ham. Barpigen fandt her A meget tiltrækkende. Her B havde siddet alene og drukket på den sorte hest. Bartenderen sagde, at her B under tiden rakte en vers over ord til her A. Så klapper C ham ind i flasken, og derfor ser han fra Bartenderen sagde, derfor ser han to i folkeplejen mod ansigtet. Om 22.10 er C. Der blev hun set tage noget. Ja, C åbne sit bagage. Det ligger B. Ja, B åbner sit bagage om 22.10. Og der forlader han også barnet. Det er 5 minutter senere. Og kl. 22.12, der bliver C set. Ved i ansigtet. Ja. Jamen, vi er jo enige om et drabstidspunkt, den har. Det er 2 sekunder. Den er ikke til at forfalde. Den kan næsten ikke. Den er rigtig. Den har vi også. Den er god. Og drabstedet har vi. Det er stadigvæk i. Og det er, nu er B, det skulle være B. Nu er vi i B. Det er B. Ja. 22.15. Gyden. Våbnet. Nej, så er det Svedskræk. P-pladsen. P-plat, nu må I sætte lukket med det her. Hør nu her. Her A's lige blev fundet i gyden. Ja, det er rigtigt. Så nu skal vi slippe. Nu skal vi slappe af. Er der nogen ting, der kommer? Så den der har vi. Nej, det er der ikke. B. Ej, der er ikke Den noget. der. Jo, hun har set ham. Hun har set ham slæbe ham langt. Jo. Her A's lige